Nick. Oh, hell no. Jo, hvad passede det så godt sammen? Hvad er der? Det var sådan endordet, og så Nå. Fanden ham. Han sidder og mixbamer. Ingen mixbam, bitch. Ja, ingen mixbam! Snakker vi her, hvis min næste video, eller min video, hvor det er, jeg bygger, renoverer mit skateboard-ish noget, ikke? Og hvis den får 10 likes, så laver jeg giveaway på nogle hjul og skruer fra den. Jeg tror gerne, gentleman vil vinde. Tror du kan? Ja, jeg vil også vinde min tandbørste, min toiletbørste, min brugte toiletbørste. Det var fucking grinen. Nej, hvor godt. Nej, Jon, du vandt dine egne penge tilbage. Fordi der ikke var nogen som helst at joine hus i skrullette. Gider ikke. Nej. Jo, kom nu. Du er en taber. Du er en drillepind. Din bærhyler. Ulovligheder! Din Laban! Du er Laban! Kan du ikke kalde mig noget andet end baghyler? Din gangster! Hvad? Bliver I bare ved med at tabe, eller hvad? Ja, prøv du din fuck! Nej, for jeg sidder og spiller noget andet! Altså, du sidder sikkert op. Nej! Kan du ikke høre det? Nå, jeg vandt. Kan du ikke høre det? Jeg sidder og spiller noget andet! Og jeg vil være med. Nej. Fuck, hvor nasty, man. Ej, jeg vil være med. What? Ew. Hvordan gør man? Iwa, biwa. Hvordan gør man? Lær mig, hvordan man gør. Nej, jeg vil. Hvad er det nemmeste måde at tage penge på? Jo, fordi så kan du risikere. Ja, hvis han tager, så har han ingen penge. Og hvis han vinder, så har han alle penge. Jeg er dygtig. Velkommen til livet, du. Eller velkommen til, du skal vente til i morgen for at få nogle penge. Det er derfor, jeg lægger nogle over i min bank. Kan man ikke transfer herinde, eller hvad? Jamen, det er disabled lige nu. Fed. Hvorfor vinder jeg, når jeg bedder en? Du mistede en på det. Hvorfor står der så you won? Der står profit minus one. Du skal have mindst to, for ellers så får du ikke noget ud af det. Hvem er det der køgmaster? Hvad hun er det? Det er et klikkerspil nærmest. Altså yeah! Spaceret. Ej. Styr dig. Heldig pik. De var han ude og hænge sig selv nu, eller hvordan? Ja? Hvad? Du mixbamer! Lol, drenge, så I det? Hvad? Jeg lagde 150 ind, ikke? Men min profit var 1050. Wow.
Jeg ligger imellem dine tæer. Mit navn er Læsken Jesper. Jeg slikker på dine tæer. Jeg slik... Nja. Nja! Nja! Nja, nja, nja! Mit navn er Læsken Jesper. Jeg vil gerne have Ushanka. Godt, jeg er alene hjemme. Ushanka pig. Det er sagt med godt, jeg er alene hjemme. Ja, tak. Jeg er ikke alene hjemme. Hvad fanden mener jeg? Hallo? Nej! Ja, nej! Tak, blot. Hvad laver du? Mit navn er Læsken Jesper. Det er uhøfligt! Hold op. Du pig. Nej. Pig. Ja, godt. Drenge. Ja. Oh, lad nu ja. Være at tale hele tiden, det er pisse irriterende. Hvad fuck? Jeg ved ikke, om det der det var en voice changer, eller om du bare lyder så tøset. Hvad? Jeg er lige præcis. Jeg er ikke en tøs. Jeg kommer lige om lidt. Jeg er ikke en tøs, jeg kommer lige om lidt. To hundrede profit. Kraftet med noget vildt bas, det der, men den blæser min højtale, mit headset ud. Ja, hvad siger du? Jeg aner ikke, hvad jeg siger. Ej, ved du hvad, det er bare sådan mega sejt. Hej Theo. Hvad er Theo? Kan du ikke huske det, da den hed Cypex? Jo, men det har ikke noget med Theo at gøre. Moder, du er så grim. Helt seriøst, jeg taber bare alt nu. Ej, hvor snød. Jeg vil også tage. Jamen, så better du bare alt, du har, dude. Nej, læg 5.000 i din bank, og så better du 5.000. Hvorfor skal jeg lægge 5.000 i min bank? Nej! Vil du høre godt? Ja, jeg vil rigtig gerne afrikaner høre. Afrikanere er kloge. Ej, det er bare en joke. Hvorfor var det sjovt? Jeg ved det ikke. Det er fucking dumt. Det er det sagt, som at sige, at æren de kan flyve. Og vent, det kan de. Hvis man kaster dem. Fudge. Nej, du bettede ikke lige 4.000, bro. Nej! Kalder man tog på kinesisk? Et tog. Ja, et tog. Det ved jeg ikke. Lang tung ting. Hvad kalder man en tyv? Fisse. Jeg kan bare ikke få det ud af hovedet. Hallo, drenge, hvad kalder man en tyv på kinesisk? Det ved jeg ikke. En langfing. Hvad kalder man så en politimand? Det ved jeg ikke. Langfingfang. Wow. Hvad kalder man maskingevær? Han roller sgu en fræk lille dreng. Hallo, hvad kalder man et maskingevær? Det ved jeg ikke. Mange gange bange. Den har jeg hørt før. Mange gange.